Hej, jeg er Helle. Jeg er Line. Og i dag der vil vi dyste i Burning Room. Og det er et spil, det er designet af Emil Larsen. Og det er et to-personers-spil. Og i det her spil, der er der fire forskellige fraktioner, man kan spille med. Og vi har valgt standardudgaven. Ja. Det vil sige, der er et forslag til, at når du skal spille spillet første gang, hvem man skal spille med som. Og der er der, jeg er The Roman Army. Og Line er Carthaginian Army. Så det vil sige, i den romerske her, der starter jeg med 15 kort, og jeg har 15 AS, som er sådan army strength, og jeg har 8 CP. Og Line, hun har 14 kort, 12 army strength og 10 i combat points, kommandopoint er det, CP. Og jeg starter med 8, eller med 15 i herrestyrke og 8 CP. Hvor meget havde du, Line? Jeg havde 10 CP og 12 i combat. Ja. Hærstyrke, din hærs styrke. Og det hernede, det er sådan nogle kommandopoint, vi kan bruge til at købe kort med. Så vi starter med, normalt det kortene er der 54 kort, så man selv kan lave det, så har man 50 point, man kan bruge til at lave dækket. Men hvis man vil vide mere om reglerne til selve spillet, så kan man se, hvordan spillet det spilles. Yeah. For at se, hvordan man kan bygge sit dæk op. Vi starter med at blande kortene, så skal vi finde et startspiller. Så vi vender et kort hver. Den, der har den højeste angrebsstyrke, er startspiller, og det er mit kort. Tag den øverste der. Yes. Der har vi, på kortet der har vi en angrebsstyrke, vi har et forsvar, så har vi noget, der kaldes skirmish og sikke. Det kan forklare vi undervejs i spillet. Og det her, det er kost på kortet. Men jeg er startspiller, så vi vender den her over mod mig. Den vej der. Og den her, den bruges bare til at vise, hvem der har tur. Det er her inde af vores kampområde i spillet. Jeg må få lov at få 4 kort, og jeg skal gå 1 CP ned, fordi jeg er startspilleren. Og jeg får 5. Jeps, du får 5 kort. Efter man har fået sin kort, så må man her i første omgang af spillet, der må man bytte et kort, hvis man har lyst til det. Så man kan se på sin kort, og jeg tror faktisk gerne, at jeg vil bytte et. Jeg tror, jeg vil bytte denne her. Jeg havde et taktikkort, som jeg bytter og trækker et andet kort. Så lægger man den i bunden af sin bunke og trækker et nyt kort. Har du nogen, du vil bytte? No. Du er tilfreds? Jeg er yderst tilfreds. Og det lyder ikke så godt. Line har nogle venlige elefanter i sit kort. Det er ikke dem, jeg ikke helt ved gode venner med. Nå, men jeg har 3 kolonner her, hvor jeg kan lægge kort ud til. Og i en kolonne må man have op til 3 kort. Undtagen hvis man har sin general, så må man have 4 kort. Det første, jeg kan gøre nu, det er, enten skal jeg trække et kort, eller også kan jeg tage 2 CP. Og jeg tror, jeg vælger at trække et kort. Det var ikke lige det, jeg gerne ville have i forhold til det, jeg sad med her. Jeg starter med at spille det her kort. Og det her kort, det koster 2 at spille, så jeg går 2 ned. Og denne her, den har en startangrebsværdi på 2 og en forsvar på 1. Og den har plus 1 i attack, i angreb og forsvar mod medium. Jeg lægger den i midterkolonnen. Man kan have 2 flanker, og så har man centerkolonnen, man kan placere sin kort i. Og jeg kan blive ved med at spille kort, indtil jeg ikke har lyst til mere, eller jeg ikke har flere CP, jeg kan bruge. Man taber spillet, hvis man rører under 0 CP, eller hvis man mister al sin hærstyrke. Så tror jeg, jeg tager og lægger et samme slags kort bare i den anden kolonne. Jeg kunne også have lagt den ovenpå. Jeg tror, jeg lægger den i den anden kolonne. Den koster også 2. Jeg tror, jeg ikke vil spille mere lige nu. I første omgang, så vil man gå til, at man nu skulle angribe, men der er ikke, man angriber ikke den omgang, hvor man opretter en ny kolonne. Så der er ikke noget angreb nu, og så vil du heller ikke have mulighed for at forsvare dig lige. Nej. Men det går over til din tur. Vi er enige om et unit af et kort, ikke? Ja. Godt. Så min tur har startet med at trække kort. Ja. For jeg kan heller ikke få flere CP. Du kan ikke få flere CP. Du er fyldt op. Yes. Så jeg vælger at spille den her til at starte, men den koster 2. Det er et taktikkort. If you have less than 3 units in play, draw one card and play one unit for free. Okay. Det vil sige, at man trækker kort, og så lægger kort ned gratis her. Ja. Det er rimelig okay, for det koster det kun 1 CP. 2 CP koster kortet så at spille, ikke? Jo, lige præcis. Ja. Og så må du så spille en
ned gratis. Det var derfor, du spurgte om en unit. Det er fordi nogle af kortene, der har, at du må spille en eller anden type unit gratis. Det havde jeg for eksempel, men jeg havde ikke den slags på hånden. Så håbede jeg, at jeg ville have trukket så det. Så vælger jeg at spille den her. Ej, de der elefanter lige det. Og så der står hernede. Choose one, spend 1 CP, eller man skal tage 3 skade til sin egen her. Ja. Så jeg vælger at bruge så en. Så den her var faktisk en dårlig egenskab på, når du lægger kortet ned. Men til gengæld er det rimelig stærkt. Det har 6 i angreb og 5 i forsvar. Det er meget. Kan jeg ikke lide. Jo. Og så har jeg den her. Hvad gør den? Koster 2. Og den, jeg må spille et spare unit gratis. Og så har den plus et attack. Og så har jeg så en spare unit. Og det her lille ikon, der er på den her. Jeg viser kortene op. Men der er sådan en lille ikon. Det betyder, at det er, når du lægger kortet ned. Og timeglasset, det er sådan et ongoing. Den har man hele tiden. Og så har jeg så et spare unit. Ja, og det er fordi, der står spare op i navnet. Herop. Så kan hun spille den gratis. Og der står plus 2 defense versus cavalry. Ja, men det er så ikke det der. Nej. Så hvis jeg slikker sådan en, så har den minus. Og den spillede jeg så gratis på grund af det der kort. Betalte du så for det? Og det gjorde det. Det gjorde jeg. Ej, alle de kombos, du har der. Og så har jeg så. Nå, du har flere, du kan ligge ned. Jamen, fantastisk. Det koster 2. Ja. Og der står, at i slutningen af min tur må jeg tage. Altså efter vi har angrebet, må jeg tage det der unit tilbage, og så få 1 CP. Okay, så det er, hvis du vil have noget plads i en kolonne. Mm. Eller har brug for en CP, fordi hvis du står nede på 0, og jeg havde en, der kunne få dig til at gå ned, så kan man også tabe din vej. Mm-hmm. Og så vælger jeg at lægge det her. Koster 1. Og så må jeg vælge en trækkekort, eller få 3 AS. Og så har den plus 1 defense, når den er lige. Når den ligger alene i en kolonne. Ja. Og den, så, her, den har 0 i angreb og 0 i forsvar, ikke? Mm, men så har den så også 1 mere i forsvar nu. Ja. Men så vælger jeg at tage 3. Så. Ja. Så du lavede lige din her styr mere stærk. Yes. Godt så. Det var det. Det var det. Det synes jeg, han har også været rigeligt lignet. Rigeligt. og jeg har 3 CP. Jeg trækker et kort. Okay. Jamen, hvor meget har jeg i det her? Det kan jeg lige gøre. Så du kommer til at angribe mig helt vildt her næste gang. Ja. Ja, ja. Tror vi må lægge en. Men se, vi havde den der. Plus en i attacker, der findes mod medium. Havde du nogen medium liggende der? Mm. Det er der ikke. Så den kan jeg godt. Ligger ovenpå. Den koster 2. Denne her. Og der har... Når jeg spiller et taktikkort, så kan jeg få 2 af sådan nogle vores herrestyrker der. Så pudsigt nok vil jeg spille et taktikkort også. Og den her siger, at jeg må return an enemy beast to the enemy, og så får min enemy 1 CP. Jeg kan deale 3 damage til din her. Jeg vælger, at du skal trække det her lille beast tilbage på hånden igen, Line. Jeg synes, den må du godt tage op på hånden. Den der. No, den kan jeg ikke lide. For den skal ligge bagerst. Åh ja, nu har du lagt noget i alle kolonner. Men den der lige med. Ja. Nå, men det jeg så fik, jeg gainede 2, når jeg, spillede et taktikkort. Og den her lægger man bare i bunden af sin bunke igen, taktikkort. Tror du ikke, jeg skal gøre noget andet? Tror du gøre mere? Nej, det var over. Mm. Return enemy beast, comma, the enemy gains. Ja, du får en CP. Du får en CP. Ja, så er der også mere. Nå, jeg tror du havde taget den. Ja. Nå, men ja, du kan jo bare tage 2 CP, så kan du spille den ned igen. Udover du skal have 2 kort ned. Nå. Jeg kan ikke gøre så meget mere her, andet end, nu kommer vi et angreb med mine hele 3 her enheder, jeg har her. Du havde fået 10 i angreb her, hvis du ikke havde fjernet den. Ja, du havde haft 10 i angreb. Mm-hmm. Det var voldsomt. Den her angriber med 2. Du har 1 i forsvar, så du får 1 i skade. Den her over angriber med 4. Når man har
det øverste kort, der tager man den øverste værdi. Når du har et kort, der ligger ovenpå, så på den nederste af dem, der tager man den her skirmish-værdi. Og der er to. Og herover vil den have en i forsvar. Så fire i angreb mod ja, fem. Fem i forsvar. Så det, der var ikke noget der at komme efter. Line, det er din tur. Skal jeg se, om jeg vil trække et kort, eller have to CP? Ja. Vi bliver nok nødt til at få to CP, så jeg kan ligge lidt ned. Jeg synes godt, den der elefant måtte blive på hånden. Jeg har ikke behov for, at den bliver lagt ned. Faktisk er jeg ikke så gode venner med dine elefanter, Line. Jeg spiller den igen derovre. Ja. Eller vil jeg hellere have den herovre? Ligger den der. Den og koster. Så må jeg tage, den koster 3. Ja, så tager du vel 3 skade her. Ja. Så er det godt, du fik 3 før. Og så ligger jeg den her ned, den koster 2. Nej, ikke den! Den der kombination, hvor den der, den giver nemlig 3 i angreb. Og den står bare, hvis jeg kan spille nogen kort i den her tur, må jeg trække et kort, efter jeg har angrebet. Og når den ligger øverst, så gælder det jo så næste tur, fx hvis jeg ikke spiller nogen kort. Ja. Så var det havde været rigtig godt, hvis jeg havde haft en, der kunne give dig minus 1 CP. Du angriber, Line. Hvad angriber du med der? Her angriber jeg med 6, 7, 8, 9, 10. 10. Og den her har plus 1 i angreb og defense mod medium. Du har ikke nogen medium der, har du? Jo. Oh, er det ikke en medium? Jo. Så fik du faktisk en i skade mere sidst. For det var det første kort, der lå der. Det glemte vi lige. Korrektion. Så har jeg en i forsvar, ekstra i forsvar. Så har jeg 3 i forsvar mod 10. Så jeg får 7 skade. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og den næste her? Der er det 4. Og der har jeg kun 2 i forsvar. Så der mister jeg 2. Og den der er der ikke nogen. Nej. Pyha. Altså ikke, det ser så godt ud, det her. Ej. Nå. Jamen, jeg tager 2 CP. Jeg må hellere have et eller andet ud her. Jeg tror, jeg lægger den her. Der har jeg, hvis jeg har mere end 2 units i play, den her den koster 2, så kan jeg gaine 1 CP. Og jeg har minus 1 i defense mod missile. Har du nogen? Du har en missil der. Du har også missil der, så det var, du har missil på alle 3. Så der, men jeg kan jo spille kort mere. Ja. Den her, den koster også 2. Den ligger jeg her. Den koster også 2. Ligger den der? Ja. Og så står der, jeg må spille en medium unit for gratis, men jeg har ikke nogen, så det kan jeg ikke udnytte den evne. Men det kunne også være, jeg skulle lægge den herover i stedet for. Se, jeg tror, det er lidt ligegyldigt, Line, men her der kan jeg da angribe, der giver dig lidt skade. Jeg havde han plus 1, når han var alene? Mm. Det havde han. Det siger, du giver mig 1 skade. Åh, Line, jeg synes, det her det virker, som om jeg er min her. Det er din forbank. Nej, du har alt for meget forsvar der. Det kommer herover. Nå, jeg er færdig. Jeg har ikke mere. Jeg har ingen kort. Ingen CP. Denne her angriber med 3. Det er lidt lige meget. Denne herover angriber med 4. Det er så også lige meget. Den her angriber med 2. Du får en i skade. Au. Jeg vælger så at tage 2 CP. Jeg har alligevel ikke nogen kort at spille. Og så, fordi jeg ikke spiller nogen kort. Men det er først til sidst, du får det. Nej. Jo, det er efter at tage. Ja. Men i princippet ligegyldigt. Ja. Nej. Hold dig rejt ud igen. Okay. Så angriber jeg nu. Oh, au. Den her er stadig 10. 3. Det er 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og den her angriber med 4. Der er 2. Jeg er død. Ej, ja, de der elefanter, og så den der sammen, ikke?
Jo, men den, giver... den her kombi var også god. Jamen, den der er endnu værre. Nå, men når Lines tur så var færdig, så havde du faktisk også kunne trække et kort, på grund af den evne, du har på det kort der, så du ikke har spillet nogen kort i en omgang. Så efter kampen må du trække et kort. Ja, Line, det var så Burning Rome. Men det her, det er så Burning også... Burning Helle. Ja, det skal jeg have lov for, jeg blev brændt der. Men det her spil, det er så det startdækkende i spillet. Så kan man så vælge, i stedet for det her, så bygge sit egen dæk op, så ja. Man har sådan et vis antal point, man kan bygge ud fra. Ja, og der er fire forskellige fraktioner, man kan spille med. Så man kan, også, man kan også godt spille fire spillere, det vil sige, at man spiller to spil, hvor man spiller mod hinanden. Mm. Altså, ja, det kan man godt. Der er bræt med til det i spillet. Altså nogle flere af de her. Ja, så man kan godt sidde og spille to ved siden af hinanden, hvis man vil det. Og ja. Du kan også, der er også nogle udvidelser i det, hvor du kan spille med to bræt selv, og så have flere kort. Der er nogle forskellige scenarier, man kan spille. Og, men en stor del af det her spil, det er egentlig at bygge ens eget dæk også. Det var så vores dyst i det her spil. Det var det. Og jeg må sige, at jeg fik møvs. Stor stil. Min her kunne ikke, min romerske her kunne ikke klare det mod Line, specielt hendes elefanter der. De er altid hårde mod min her. Jeg synes, der er sådan lidt ujævnhed i ulighed i herrene der. Jeg synes, den anden her, den vinder lidt mere, end den romerske her gør. Nej, men ikke alt sammen herinde. Nej, men, nej det gør ikke. Det er i det her spil, der vil jeg sige, at de to startherrer, det er lidt ulige, lidt. Synes jeg. Det er svært. Meget... Hvis jeg ikke får min elefant, så har du en chance. Men hvis jeg får dem, så... Ja, så har det virkelig svært at hamle op mod dem. Selvom jeg har kortet, hvor jeg kan få dig til at tage det tilbage på hånden igen. Så kommer han jo bare vælte ned igen, de elefanter der. Men der er også en del held i spillet, når man spiller det. Netop i forhold til, hvad er det for nogle kort, du får på hånden. Ja, du er ikke garanteret at trække de kort, du har i din her jo. Og nu spillede vi jo bare med startspillet. Så det, og det er en start, det er sådan sagt til, at, det skal, til, at du skal lære spillet at kende. Men spillet går meget ud på selv at skulle bygge sit dæk. Ja. Og kunne spille mod modstandere. Ja. Så det er jo meget dækbilleder. Ja, det er det. Og det var der, hvor det var nogle gange for dig. Det var sådan lige, hvor du stod lidt af, når du skulle overskue alle kortene og prøve at bygge. Fordi der er så mange kort, og så skal man have nogen, der komplementerer hinanden. Og jeg vil godt gøre det bedst muligt, men så samtidig koster det penge. Og... Ja. Den gik du lidt kold på, men vi har haft nogle sjove spillere, og jeg har også bygget nogle dæk for os, som vi så har spillet med os. Og på en eller anden måde er det altid endt op med, at du har vundet de fleste af gangene. Men det er jo ikke noget nyt. Nå, det ved jeg nu ikke rigtig, unge dame. Nej, du var da fræk. Men det her spil, jeg synes, jeg kan se det som et godt to-personerspil. Ja. Hvis du virkelig sidder, og du netop kan... har lyst til at sidde og bruge tiden på at bygge dit dæk. For det er en ting, du skal have lyst til. Hvor for eksempel, hvis vi spiller Azul, jamen det er jo, du skal ikke tænke så meget, vi sætter frem, og så spiller vi det hurtigt. Hvor her, der skal du bruge noget tid på at bygge dit dæk også. Og selve det at spille spillet, det går så rimelig hurtigt. Ja. Det er i hvert fald med de her dæk, som vi har spillet med. Ja. Men hvis man ikke er så meget til at bygge sin dæk selv, så er der flere i reglerne her, hvor man ligesom kan komme ind og så foreslå, er der flere forslag til, hvordan du kan spille? Ja, hvordan du kan bygge din dæk op. Og der er også hele den her Ancient Battle, som man kan have, hvor der er en masse forskellige scenarier i det her også, som du kan spille i den, og hvor den også foreslår, hvordan du skal sætte det op. Og du også samtidig kan forlænge spillet. Mm-hmm. Ikke? Jo. Så Line, overordnet, hvad synes du om spillet? Jeg synes, det er fint. Ja. Men det er klart, du vinder også de fleste af gange. Hvis jeg taber alle gange, fordi jeg måske ikke synes, det er så godt. Nej, det er rigtigt. Men nej, vi har også vundet begge veje, men der er helt klart lige en mere tendens til, at du har vundet i spillet. Og jeg synes, det er et fint lille to-personers-spil, hvis man kan lide at bygge sådan nogle dæk selv. Ja, man skal virkelig kunne lide at bygge dæk, for at kunne spille og det. Og så er der, som sagt, også en del held i netop, hvad du får, når du trækker kortene. Men spillene er rimelig hurtigt overstået, så man kan hurtigt blande og så spille en gang til. Det får jeg normalt lyst til, hvis man lige har fået, skal spille en gang en til. Gang til. Men det var så Burning Rome, et super fint lille krigsdækbyggespil med noget held i, hvor der er mange forskellige muligheder for at variere det. Ja, tak fordi du så med. Hej.